Jamen, vi står heroppe i graven, og det er jo ret interessant, at sådan blev en Walk of Fame, vores egen Hollywood Boulevard her. Jeg synes, der sådan set, det er en god hyldest til alle de der, både de frivillige, der har været i Horsens, og alle de koncerter, der har været her. Så det bliver jo spændende at se, når de nye sten, de kommer i her, hvem folk, de har valgt. Jeg overvejer egentlig også sådan personligt, om jeg ikke skulle have en sten. Men nu vil jeg se, hvad de andre, de har valgt, så kan det godt være, at jeg kommer tilbage med det. Fantastisk koncept, det er gjort. Vi har virkelig fået gjort noget ved graven, så det glæder mig. Det var mig, der startede det i sin tid med at invitere borgmesteren op, fordi den så forfærdelig ud i graven. Så det går fremad nu. Nu kommer der 15 sten i morgen, og så har jeg hørt, der kommer 15 igen i august, så vi glæder os. Jimmy, du har sendt en sten her? Ja, vi har købt i første omgang Dolly Parton, der ligger lige uden for forretningen. Ja. Så vi har købt og bidraget. Hvad er dine forventninger til graven fremover med alle de initiativer, man tager? Jamen, nu har jeg lige set, at jeg arbejder på at få en byport sat op i den ene eller anden. Det er også noget blikfang, der gør, at vi kan lokke nogen op og så få måske udlejet de sidste forretninger, der står tomme her. Så der kan komme et liv igennem i graven, ligesom i gamle dage. Det er sådan cirka kun små 3 måneder sidst, at det er afsluttet de første 15 sten. I dag er der så 15 nye, der er på vej. Herhen står der en rød indpakning, der vil vi også afsløre et nyt sponsorskilt på de første 30 sten, som så er på det skilt, der er derhen. Jeg kan også roligt citere, at der er flere sten på vej. Der har været en utrolig stor opbakning til det her projekt fra alle mulige mennesker, der ønsker at være sponsor på det. Og det fortæller måske også noget om, at der har været rigtig, rigtig mange musikstjerner af den hver art forbi Horsens by, helt tilbage fra 70'erne af og opad, og måske endda senere også, som vi kommer til at, også måske endda før sommer eller lige efter sommer, at lave et kapitel 3. Så det kan jeg også kun sige tusind tak til alle sponsorer for. Så vil jeg også gerne minde om, at det her gadesamarbejde, som foregår i noget af det her BIT-regi, det er sådan set her, tanken er født. Alle, der har drevet butik her, de har overvejet, hvordan man kunne skabe et miljø, der var måske lidt mere overraskende, mere inspirerende. Og det gælder både i forhold til oprydning og oplevelser. Og derudaf er tanken kommet med Street of Fame. Så tusind tak til alle jer med butikker her, for at turde tænke tanken, og ikke mindst også få det ført ud i livet. Jeg er godt klar over, at der er mange, der hjælper, og der er mange private sponsorer. Men tanken den kom for jer, så jeg vil ikke være med til at lige give alle, der har nogle arbejde eller butikker her i gaden, en kæmpe hånd. Og hermed er første sten ved at være klar til at blive afsløret. Vi skal lige have de sidste med. Ja. Er du klar, Kim? Ja, meget klar. Værsgo. Det er godt nu. Ja. Pretty Maids fængsel den 6. juni 2014. Jamen, jeg synes da, det er fantastisk. Det er da en stor ære at være en del af det. Det er vi da vældig glade for på hele bandens vegne. Hvor mange er tilbage i bandet? Ja,
nu har der været ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige snakket med dem sådan for nylig, men jeg tror, der har været et helt band, hvis det skulle være. Men kunne det så ikke have været sjovt, hvis de var kommet her og givet nummer? Nå, på den måde der. Jo, det kunne da godt. Men det skulle måske lige have planlagt lidt bedre, så. Og så skulle det ikke regne? Ja, vi har da før spillet regnvejr. Ja, det har vi.